Jo, hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Længe siden, at vi har postet. Vi er endelig tilbage. Mig og Bros her. Vi er... Ja, hvad fanden er det, jeg vil sige? Nå ja, i dag, der spiller vi Burgling Gnomes, eller hvad fanden man siger det. Hvordan man siger det. Burgling et eller andet lort. Ja, Burgling Gnomes eller sådan noget. Så ja, jeg skal bare straight up hoppe ind til det. Hoppe ind i det, hedder det. Hop ind i det. Hop ind i det, mand! La cucaracha, la cucaracha. Kan man ikke? Ikke noget. Okay, godt. Okay. Vi er inde nu. Og som sagt, så har vi de her tabs. Eller hvad? Tabs. Så har vi de her tasks, vi skal klare. Okay, gather. Hvad fanden er det her? Jo, min mus gik lige over på den anden skærm, jeg holdt tab med. Open a window. Okay, det kan jeg sagtens. Travel through the screw... Jeg kan ikke finde ud af det system. Og vi burde lige sige, at med det samme, at det her spil kan godt være 18+. Der kan godt være noget andet i det. Ja, og det er faktisk rigtig godt, du lige siger det, fordi jeg skal faktisk lige have nudity. Det der slørede bløjet på. Ja, nudity concert. Okay, godt, fordi det ved jeg, man kan disable, fordi jeg ved, at ham der manden der, han kan godt finde på at gå nøgen rundt. Respekter ham. Altså, ikke. Kan du lige vente? No, sorry. Task klar. Og som man kan se, så ja, vi er professionelle. Vi prøvede det lige der, faktisk basically, det kom ud. Vi prøvede demoen. Vi er professionelle. Der tror jeg, han krassede. Nej, vi er professionelle. Au! Ja, sorry. Ja, jeg svær, jeg crasher out, Magnus. vi er professionelle. Ja. Så et sekund efter. Han er baner. Nej. Ja, okay, rolig. Okay, pas ned. Det er ikke et gyserspil. Vi lader det. Fuck, man. Så vi lader det bare overhovedet ikke, og så skriger jeg bare. Det er bare en gammel mand, der kommer og ligner. Han ligner de her fans derinde, bro. Bro, så venter han kommer nøgen. Yeah, Baldi, take me up. Han ligner Jeffrey, bro. 2 sekunder. Sådan der, hallo? Hallo? Han ligner Jeffrey, bro. Nej! Jeffrey Epstein. Nu vil bror man gerne have mig hen, altså. Han er så gammel, han glemte, hvad fanden han gik ud efter, altså. Okay, så han blev simpelthen så sur, at han bare kvæster. Gis! Se, vi var professionelle. Okay, så han blev... Hallo? Ja, hallo? Jeg brænder. Ej, James, Stop, bro. Ej, der ligger 2 brændende. Yeah! Der ligger... Ja, der skal vi ikke rigtig... Jeg har en stok ind i munden. Min undskyld, jeg bare sprang i luft. Ved du hvad min undskyldning den er? Jeg troede mig sort, mand. Det var, at jeg Yo, bro, what the fuck? Hvorfor er den i munden? Hjælp mig! Jeffrey! Tag mig! Jeffrey! Nej! Hvorfor lagger jeg? Bro bliver bare et. Fuck, jeg lagger! Fuck, det er værre end min gamle computer der. Okay, rolig. Som I kan høre, jeg er altså ikke typen, der overreagerer. Meow.
Men fanden er du allerede nede, Jeffrey? Jeg vejer meget. Hvad siger vi til ting, gutter? Dem, der ser videoen, skriv lige ned i kommentarerne. Skriv lige ned i kommentarerne, skal vi begynde at kalde hinanden for Jeffrey. Hvad fanden er det her? Grapple. Jeg kan ikke finde noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Get a gravel. Jonathan, hvad fanden? Out of his hut. Break a window. Open a cabinet. Eller andet. Break the television. Okay, det kan vi sagtens der. Hvad fanden er det her? Ja, så ikke. Kan man hvad? Jeg er allerede blevet taget, Magnus. Han går med en pistol. Hallo? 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 Ja, hallo? Han går med en pistol. Går med en pistol? Mhm. Han er lige skyldt mig ud. Han går med sådan en bagnet, eller hvad det hedder. Altså sådan en bagnetta, eller hvad fuck det hedder. Bagnetta. Magnus. Anus. Er du død? Ej, anus. Magnus. Magnus Anus. Magnus. Bro, Magnus. Ja. Jeg er lige ved at krasse, tror jeg. Er du død? Nej. Jeg er inde i hans hus, bro. Hvad gjorde du? Ikke noget, men han så mig. Hvad skete der? Han skød mig. Han ser mig ikke vel, han ser mig ikke vel, han ser... Hvad er der oppe i min stol? Okay, han... Oh my god. Anus. Nej, men det var anus. All the other kids with the pong. Nej. Som sagt, vi er jo professionelle. Okay, han... Oh my god. Går med pistol? Hvad fanden var det? Skade du i bukserne, eller hvad? Ja. Jo, kan du forgære at starte, altså? Grab my nuts, altså. Nej, kan du starte? Nej, hvad skete der? Det er fordi, du bukkede mig. Du holdt fat i mig. Hold nu kæft, jeg bukkede dig ikke, man. Du kan fandme bukke min anus. Hold din kæft. Du lukker røven nu. Det er kraftedeme nok, mand. Det er ikke min fejl. Du lukker røven. Altid din fejl. Hold din kæft. Hænger fast! Jeg mener en Magnus nu, okay? Og din kæft, Magnus! Jeg sagde det. Hold op! Jeg sagde det, din fucking nos. Ja. Magnus. Ja. Steal that cigarette pack. Fuck, what nice. Open a window, stab a roach with a knife. Break any item. Open the cabin. Okay, det kan vi sagtens der. Helt. Det er en hobbit, du kan stå. Det er sådan en kat, der står og stikker efter madbørg. Giv mig mad. Yeah, step bro, giv mig mag. Når vi rykker den over, så vi løser døren op. Hvad tror du, jeg prøver på, lille ven? Det kan vi ikke. Nice, Magnus. Nice, du er sådan en fedt dyr. Hvad kaldte du mig? Hvad siger du? Hvad satan, man kan kravle, Sulejman. Hvad satan, Sulejman, kan du snakke pænt? Oj, jeg faldt lige ned. Der var de. Ej.
Ej, så er der kraftet min med. Jeg er død. Manden gik ind over der. Okay, Magnus. Manden gik ind derover og ud derover. Gå lige tilbage. Du kan nemlig godt få mig liv igen. Du skal hoppe op og tage i håndtaget. Solafi. Okay, gå tilbage, gå derover hurtigt. Bag dig. Hvad? Gå hurtigt op på de her 3 ting der. Ej, hvad fanden, du buggede ham. Jeg bruger til at løbe, når han går ind og tager sådan en RPG. Tag armen op, du skal tage armen op, lille ven. Ja, jeg prøver det. Jeg vejer sgu da for meget Jensens bøfhus, bare for Ej, hvor er du fucking lort. Hvad? Ja. Hold i kæft. Ja, jeg er ikke så altså. Nu hænger min arm fast. Kom nu, Suleima. Du kan godt. Nej, så går du. Så rykker du den lige. Ja, Suleima, kommer nu. Så Ej, hvad laver du? Tag dig sammen. Ost. Jeg resetter nu. Øj, jeg har fundet en måde, man kan bukke. Det kan jeg faktisk. Jeg bukker! Nå. Altså, kan du gå op i det vindue, der er gået ud, eller hvad? Ej, jeg skylder mig selv ud, bro. Det er Markmus, det her. Det er Magnus og Markmus. Fuck. Lort. Ja, du skal trykke på den her kuppel, ikke godt, din abe? Ja, det vidste jeg sgu da nok ikke, din Nej, fuck det skulle da nok, fordi du er så dårligt til spillet, ikke godt, Marker? Jeg skulle da aldrig spille det før, din hobbit. Ja, det har du bare, dit fucking klunk, du har spillet. Ja, men der var der ikke det. Demo med mig, ikke? Det der dit. Lille ven. Ja, men der var ikke den der respawning. Det var der faktisk ikke, nej. Nej, men helt vildt. Fuck, så skulle jeg så vide det. Jeg ved ikke. Ved det. GG's. Så røg min arm. GG's. Så kan du klatre op. De kommer tilbage snart. Så kan du klatre op her, ligesom mig. Open the window. Hvad gør jeg lige? Okay. Magnus? Kig nu, der kommer. Magnus! Der var i benene. Der er bigger. Nej, hvad fanden er der tid på? Ja, har du glemt det? Ja. Ej, hvor er du lort. Ja, jeg har sgu da ikke nogen ben, der har prøvet at være din jeg kan ikke klatre op. Ej, hvor er du lort. Ej, hvor er du lort. Ej, hvor er du... shit, der var lige meget. Så siger vi det, Suleima. Ej, ja, sutter. Sutter? Sukkerblad i din arrøg, eller hvad? Nej! Jeg kan ikke komme op! Jeg svinger lige lidt. Jeg svinger frem og tilbage. Hvor er det stiler? Og hvad task? Open my windows. Stabber. Break any item. Hur. Jo, der er en rumraket, tror jeg. Rumraket. Den bider. Hvad gjorde du? Hvad gjorde du? Der var en kakelak. Det er fordi, jeg ødelagde noget, tror jeg. Nej, det var dig. Der åbnede et kabinet. Kabinet? Ja, hvad fanden havde det ellers? Cabin, tænker jeg. Ja, men på dansk er det kabinet. Nej, Eller det hedder det en skuffe. ja, hold din kæft, din hund. På engelsk hedder det kabinet. Mangler for ordet hund, eller hvad? Det er fordi, det er bare det, du er. Jeg troede, vi var ude på ude i køkkenet. Vi var bare i badeværelset. Total chop, man. Chop. Hold lige kæft. Gjorde du bare? Han er lige der. Han kommer nu.
jeg prøver at gå ud og prøve at se, om jeg kan finde noget andre ting. Ja. Vent lige, Magnus. Ja. Okay, det kan vi ikke. Fuck it. 5 minutter sagde sådan. Nå. Sådan, jeg har ikke rigtig... Ej, nej, Magnus, jeg kogte. Ikke. Halla Bilal, han er inde med mig, Magnus. Ja, det kan godt se. Help me! Jeg skal lige op i hans seng i. Klamt, der ligger sikkert et gammelt mandespærm. 100 p. 100 pik. Det er 100 p, det han gør i hvert fald. Hvad? Kan man slå ham i hovedet med den her? Jeg bliver ikke råd til at tage kniven der. Øj, der er en mus, simpelthen. Og jeg er simpelthen bange for musen, bro. Altså, jeg er det stadig mus. Ja, heroppe, kan du ikke komme mig? Okay, det kunne den svare. GG. Ej, han kommer nu. Man ser mig aldrig. Jeg smadrer noget. Men lige hvad? Break in your items. Okay, jeg ved det. Jeg har fundet nogle knive, du kan få ned i hovedet. Sådan der. Jeg har fundet noget mad. Ja, jeg faldt ned. Det tog mig så meget parkour-tid, bro. Let me introduce you to the party, bitch, in the club. I'm loose. Hvad er det der? Jeg ved ikke, men jeg prøver at komme lidt opad-agtigt. Der er en mus. Der er en... fuck, han er. Er han der? Ja, det er. Giv mig mindeskabet. Bliver det taget? Shit. Fuck! Manden kommer, bro! Fuck! Er han derude? Han står lige ude foran vores skabet. Shit! Fuck, jeg er blevet sådan en abe. Jeg går skud nu, Magnus. Det er en kniv. Kan ikke bare stabbe ham egentlig? Nej, vi skal finde en kniv fra reklamationen. Stab and ratch with a notch. Ja, det er meget mouth. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til. Nej, det tror jeg heller ikke, du har lyst til. Jeg har altså en meget stor mund, og hvis du skal fylde ind i munden, bliver det sådan noget. Han kommer igen. Ej, jeg tænker bare Allahu Akbar. Allahu Akbar! Goddag. Jo, bro, lad lige være med at komme efter mig, gamle mand, bro. Pædofil, bro! Jeg er fat i hans ben, Du bro. har mig. Jo, han bender over for mig også nu. Det er Jeffrey, det her. Jo, jeg åbner skabet i røven på ham, bro. Jeg smækker ham. Smack that. I'm on the... Han var faktisk bogstaveligt talt på... Godnat, dog. på gulvet. Jeg dør nu, Magnus. Jeg bliver siget nu. Synes jeg meget dårlig dag. Jeg vil helt klart overveje havregrød i stedet for. Hvad sker der, hvis man rører den her? Så skal det der. Jeg kan ikke is. Det er Jeffrey Not in Budding. Nå, det er Mama Half Body her. Hoppa! Magnus! Fuck, jeg fik i chok. Bye, have a great time! Giv mig dansk kage. Hvordan så han mig, bro?
Goddag, jeg kommer sgu lige ind igen. Klammen. Bog kravler ikke lige igennem hele kloaksystemet. Du fik bogstaveligt talt omstruktureret hele lortet. Jeg bruger den cigarette pack. Cigarette pack. Hold da kæft, jeg fløj. Altså, Hvorfor har Bog liggende en kondom her? Det håber jeg ikke, han har. Nej, det har han heller ikke. Jeg ved, om man kan... Prøv lige vent. You know. Oh shit, you know what else passive. Ej, han tog mig sgu. Tager han der bagfra? Ja, Jeg døde. that's how I like it. Jeg døde. Kan du mig? Hvorfor dør du, mand? Nej, jeg døde ikke. Jeg er i mikroovnen. Eller i ovnen, eller et eller andet. En eller anden ting. Ja, jeg er død. Han har sat traps. Hvis jeg er heldig, så tager han mig kun udenfor. Okay, det gør han nok. Ja, det gør han. Well, you know what? Jeg ligger inde i mikroovnen og bare bliver gennemsteget. Nå, vi har faktisk klaret 3 missioner, så du kan faktisk godt til hjem. Vi har 2 minutter. Okay. Det er den her vej, ikke? Jo, du er lige derovre. Lige derovre. Hvad fanden er det der? Hvad fanden? Det er sten. Allah. Hvorfor er en gaffel ikke i? Ja, fordi du godt kan lide at få noget med. For hvad? Fordi du godt kan lide at få noget med. Jeg kan godt lide det, ja. Jeg elsker det. Ja, præcis. I love stars. Down. Jeg kan løbe og tage noget vand. Vil du lægge min vandflaske op? Bro, what? Så I'll be right back. BRB. Magnus. Jeg tror ikke, det var spillet det der. Hvad? Jeg tror ikke, det var spillet skyld det der. Hvad mener du? At du skreg sådan, yeah, det tror jeg ikke, Nej, det var spillet det skyld. godt nok ikke. Det var lige mig, der bagslede den det. Must have done that thing. Ja. Steel lotion. Cosmetics cream. Det lyder det så spille noget creme. Steel lotion, bro. Mega Gnome. Er det her en form opskrift af kugen, eller hvad? Soap. Ej, på de komme, Magnus. Ja. Den er den kysser dig. Hey, det... I'm crawling on my dick. Hold da op min ben. Jeg har dig. Tak. Okay. Fuck, jeg har dig ikke. Jeg vejer for meget. Bare sig, jeg er for fed, altså. You know, hver mand for sig selv. Stab a gnome with a fork, steal bread
flush an item down the toilet though. Altså, kan du være et item nu? Nej, det kan din mor. Hallo. Så åbner bogvinduet. Ej, nej, han er nøgen. Nej, han er. Jo, han er. Nej, han er. Jo, han er. Ikke på min skærm. Nu det er han på min. Se videoen efter. Nå, det er fordi, når man slår det til censored. Og hvis man slår det på disable, så har han tøj på. Har han? Ja. Jeg har sat mit konto. Han putter mig ind til hønsene, bro. Nej, det er ikke høns, det er en hund. Hvad? Hvorhen er du? Jeg er udenfor, han putter mig ind til en fucking hund. Ja. Jeg har hoppet ud. Ja, gis. Er du ude? Ja, jeg er ude for det hundelort. Nu skal jeg bare lige finde lokummet. Det er der, gis. Okay, når du ser mig, ikke også, så prøv lige at se noget sejt, jeg har fundet. Hvad er sejren, der er? Tak. Det er dig. Nej, du er for sej. You know, det er okay at glæde sådan den, fordi mig og Magnus, vi er jo brødre, så det er okay. Altså sådan rigtigt. Jeg gør det bare for ikke at blive slået i nat. Ja, præcis. Jeg ryger en fucking cigaret. Ja, Magnus, kig mig også. Fucking chilleren. Jeg er til at gemme dig på nøgen, manden kommer. Nej, seriøst. Kan man ikke, kan jeg ikke lægge cigaretten hernede, sådan så da vi... Nej, det kan... Okay, Magnus! Ja. Jeg har noget, vi kan gøre. Kan du hjælpe mig? Yes. Vi skal have en item med ned i toilettet, nemlig. Nå, det er fint nok. Sådan der. Okay, Prøv at falde ned i. vi skal have bread nu, vi skal have brød nu. Ja, altså. Jeg ryger lige noget skub. Jeg skal faktisk lige have en mere. Mit inventory er fyldt med dem. Han kommer nu. Jeg har aldrig hoppet ind i et skab så hurtigt i mit liv. Ja, GX. Jeg bliver taget. Smid mod over, please smid mod ud. Please smid mod ud. Oh, what? Nej, jeg tror jeg bliver tortureret eller et eller andet. Og lidt sås, man kan se ham. Helt nøgen. Han er gået ovenpå. Ja, jeg ved ikke, hvad han gør med mig. Jeg tror, han skal op og bruge mig som en bolledukke. Du er low-key hot til det. Ja. Han laver et hul. Joke. Han laver et hul i Hul i røven. Ja. Hvad skal vi så? Vi skulle steal some bread, okay? Manden går rundt nøgen i hans hus, så kan ikke se en skid. Skal jeg gå ned og steal noget bread? Ja, jeg er god idé. Jeg tror, vi har taget det største inhalering af fucking den cigarettes. Cigarettes. Still lotion. Eller cream. Han kræfter med med en creme, så kan jeg stjæle det. Ja, han har ude. Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg er i samme rum med dig. Okay, nøjeren. Prøv at kigge, hvor jeg går. Prøv at komme ud og kigge. Han kommer nu. Ah, der røg benene. Der var jo kroppen, men han kan ikke se, når han er nøgen. Jeg er bugt. Ej, der røg benene igen. Jeg glæder lige dine ben, bro. Vi skal ned til køkkenet hurtigt. Jeg glæder dine ben, bro. Vi skal ned til køkkenet hurtigt. Jeg har ben igen. Ja, køkkenet er her. Okay, hvor er brød? Det er deroppe. Jeg kan se brødet, Magnus.
Jamen, det er fucking svært at climb op. Oj! Insta-parkour. Kom, vi går ned og tjekker det. Magnus, hvor er du? Grib Jeg er det i dit dernede, grib det skab. dernede, grib det dernede. Bro, jeg kan slet ikke finde ud af at komme derop. Jeg var autist eller noget. Godt, kom. Gå. Jeg åbner døren for dig, jeg skal have en smøg på vejen. Kom, lad os også sige cigaretterne. Og nu skal vi enten... Ej, se ham! Han hjælper os! Se! Ham der sten! Ja. Hold da kæft, han er en god røv. Mega gnomes lip by Yusufs. Jamen, jeg ved ikke rigtigt med det der gnomes, altså, hvad mener I? Er det mig? Du skal til at slippe så. Det kan godt være. Han der. Jeg kan ikke finde ud af, det er bare mig, der er ren autist, der ikke kan finde ud af at komme derop. Ja, det er rimelig svært. Steel lotion. Hvor fanden har han den? Kan det være på lokummen eller et eller andet? Altså, det kan godt være oppe ved siden af en soveværelse med noget papir. Der er en kælder. Med et pengeskab. Okay, Gigi, så der røg benene. Ja, han har børn nede i kælderen, tror jeg. Ja, der er faktisk et barn. Ja, det var også det, jeg gerne lige ville åbne. Er der lotion her? Nej. Hvad er det der? Måler. Okay, Marke. I'm a psycho! Ja. Ja, derfor skulle lige op igen. Hvad fanden, du fløjter? Nå, sorry. Hvad fanden, hvordan gør du? Det ved jeg ikke, jeg trykker bare et eller andet. Ja, jeg trykker bare på mit tastatur. Kender. Dystert musik. Der er en kokkelak. Men tror du ikke lotions er ude ved lokummet eller sådan noget? Jo, sikkert. Det giver god mening. Jeg vil ud og tjekke. Ej, jeg kan lige til at låse ovnen, bro. Kan du ikke komme og hjælpe mig? Ovnen går i ovnen går i baglås, bro. Help! Help! Help me! Nej, det er løgn. Jeg troede lige, jeg ikke kunne. Tak, kan du så lige gøre, så jeg kommer op på bordet? Fuck, jeg vil. Nej! Hvor er det skide lotion inden, altså? Jeg går op ovenpå. Ja. Oh my god, bro. Er det lotion? Jeg har fundet lotion. Har du? Ja, Skal vi skynde os ud, vi har 5 minutter. det er fint nok. Han tager mig nu. Nej! Ja, så jeg var så tæt på at få den. Ja, jeg var så tæt på. Det er ovenpå ved hans skrivebord. Han kommer ned ad trapperne nu. Nej, Han trådte på mig, bro. Jeg mistede alt. Jeg mistede hele kroppen, bro. jeg bliver taget ind i mikroovnen. Du må bare lige overleve derude. Ja, det er fint nok.
Nej. Jo, hvorfor er lotion op på hans skrivebord? Så... Med en dragoner. Er det ikke lotion? Det er cream, det er... Det er et soft touch. Ja, bro, han er nøgen, fordi han skal bruge creamen. Ja, vi ligger bare og bliver grillet herinde. Ja, shababs. Fuck, jeg er sortere end nok med dig, Ali. Bro, hvad laver han? Den kaber mig! Der sker, man. Han leder virkelig efter den lotion. Han fik fat i mig der. Nej. Det ligner faktisk Epstein. Jeg kommer efter mig selv, bro. Sidst han putter mig ind i mikroovnen. Er du død? Nej, jeg er fandme tæt på mig. Jeg er sort. Nå, han putter mig ikke ind i mikroovnen, bro. Jeg er sortere end sort, bro. Jeg er sortere end Epstein, fra. Nej, han putter mig til hunden igen. Nej. Jeg kommer ikke til at skabe den hund der, bro. Den er psykopat. Bro, han missede. Manden, han missede. Han kaster mig helt ud i busken, bro. Outrageous. Okay, I får lige marke til at... Nu får jeg muter lige min mic, for jeg skal på Locom IRL, så... Nu er det altså... skider. Nu er det altså... Ja, præcis. Så nu er det altså lige marke... Nej, han skal glue. Så... Det er Marco. Marke PRV her. Der skal virkelig clutches her. Jeg tænker, det er snart vi, får en lotion. Har kastet den bare ud i vinduet, tænker jeg. Der er et vindue lige der jo. Bro, han har simpelthen, det skulle simpelthen gå hurtigt. Han har bare smidt slipper sådan her. Vi har 1 minut tilbage, mand. Manden, han kaster pander efter mig, eller gryder. Manden kaster en gryde efter mig. Editor. På lige noget sygt musik, clutch musik herfra. We stole that shit, man. Så ned. Kom nu. Grå ben, kom nu. Vælg det, tornado. Clutch! Kom nu lidt. Net. Det er for en god førsteplads, jeg tænker jeg. Så man har det sværeste, men det var simpelthen hårdt. Manden kaster mig næsten ned igen. Og William er død. Han ligger bare stadig derude. Nå, så får I får podcasten med ham her. Gravid? Jeg tror, han er gravid, gutter. Du har støv. Så har jeg sgu været ude og skide. Så har jeg sgu været ude og omstrukturere mit røvhul sådan 4 gange. Omstrukturere dit tarmsystem? Ja. Jeg clutchede. Fedt. Jeg havde 30 sekunder tilbage, jeg clutchede. Jeg havde sagt editor på lige noget sygt clutch, men det kører.
Har du? Yep. Mere arbejde til mig. Ja, okay, jeg har ret. Det er det, du. Orgasme i min mors navn. Siger du? Jeg sagde orgasme i din mors navn. Nej tak, man kan ikke høre dig nu. Nå, så er det... Steal a potato, find a way inside the greenhouse. Hvor fanden er greenhouse? Nå. Kig bag dig, bag. Flute the toilet, then. Jeg rører stadig på cigaretten. Hvad? Jeg rører stadig cigaretten. Kom nu, din abe. Kiss garden gnome. Vælg, hvor er den hen? Okay, jeg lader mig sgu til, mens så sover du. Gather okay, fraggles. Det er nice, man. Du hast mich. Du hast mich, Kid. Du hast mich gefragt. Jeg holder mig kæft. Har du gået til? Rive? Nej, det kan man ikke. Er det ikke her, man skal, Magnus? Jeg tror ikke, det her det er inde i det greenhouse. Jo. Magnus. Ja. 1 pound fish. Very good. Så lige mikrofonen taget på din mand. 1 pound fish. Very good. Danke, Sharon. Okay, vi må komme tilbage til det. Der, garden gnome der, den kan vi lige myse. Jeg misser med den først. Kom, vi går over og tager den fra alle sider. Det er low-key det andet kys, jeg har fået i mit liv. Udover fra min mor af, der var mindre. Ja. Er der ikke noget, vi lige kan smadre vinduet med? Må jeg låne dig? Ja, det må du faktisk gerne. Og så... Så er det bare helt jordskæld. Et helt jordskæld nu. Ej, okay. Magnus, der er en landmine! Okay, sygt nok. Nå, skal jo altid... Alle de der store YouTuber, de siger altid... De grindede bare. De er blevet bare ved med at lægge videoer op, selvom der er ingen, der så dem. Ja. Og se, det er også det, hvis der er nogen, der ser vores videoer. Så bare blive ved, altså. Fordi, basically, bro, du skal jo ikke regne med, at du får en million visninger og million abonnenter på din første video. Du skal blive ved med at grinde din ass off, jo. Altså, mig og Magnus, jeg bruger mange penge, fordi vi skal på spil. Vi kan spille, for eksempel, til kanalen. Og det er for eksempel det. Det er jo det, for eksempel det, altså, jeg ved godt, der er ikke nogen, der ser det, men det er stadigvæk fedt at købe det, for hvad vi kan spille det. Ja. Kanalen. Og så, når der er nogen, der måske ser det, så bliver det jo endnu federe. Så pærer jeg mine penge faktisk off. Ja. Ej. Og du vil gerne have at spørge, hvad du skal? Ja. Skal du? Jeg vil springe en landmine i luften. Inde i huset. Inde i huset? Ja, den mine med hele vejen ind i huset. Jeg siger bare GG. Hvor er min anden? Det er noget andet først. Nej, manden er her. Jeg er blevet taget. Jeg havde ikke glemt, der var en mand. Jeg ligger og drukner. Jeg bliver brændt. Hjælp mig. Jeg kommer med det samme. Jeg er død. Ja, jeg døde også. Hvordan fuck dør jeg? Han bare et støvsuger brænder også, bro. Støvsugeren fik den helt ledede tur op i baggrunden. Yes. Ja, så er det... GG! Yo, what the fuck? Det siger bare stadigvæk 10 minutes left, bro. Du vil lige få lov til at komme herned. Så du skal starte. Nå, du kan godt... Mr. Worldwide! Og der er Peter. Okay. Nej, vi dør nu, skal du bare lyde. Hvad? Ja. Ja, se.
Snus. Snus. Så jeg som gang snus i forhuden. Fucking... Det er Palle fra Svendborg, bro. Han er fra Svendborg, bare troede. Jamen, det er det der fucking gift, der med ham, der putter det ind i forhuden, bro. Nå, det er Svane. Ja, Svane... Hvad? Ja, det var det, han hedder. Jamen, han hedder Svane Svendborg, fordi han er fra Svendborg og boller børn. Så... Men putter det ind i forhuden, ligner fucking Post Malone. 2 sekunder, jeg skulle lige have noget at drikke. Ja. Hallo? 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 Ej, mere hallo. Altså, alle vores halloer er blevet bare mere zesty. Hallo? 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 Hallo! Ej. Jeg kommer lige med. Ja. I am back. Yes. Hvad? Jeg sagde yes! Nå. Altså, Open a window. Ja, frækkert. Jeg mangler også lidt. Eller vi mangler et til. Er det jeg mener. slik lige mine boller. Og vi kan allerede smutte hjem. Skal vi? Ja. Prøv lige at finde noget at komme op her. Så op her. Okay, skal vi smutte hjem af? Ja, lad os do that. Ej, der røg benene. Jeg skal der ske der. Nej! Shit, der røg benene. Ja. Nå, jeg er bag dig. Keep bag dig, Nej, nu er jeg bag dig igen. Hvor kom du fra? Jeg kom bagfra dig, så gør du sådan der. Og så løber rundt om dig. Nej. Du er fed, så kom ind. Det er for fedt. Nej. 4 ud af 3 til. Ja, jeg holder også fast i dig. Magnus! Se mig! Og så kommer jeg bare. Så Jeg kommer. skal jeg i gang med den anden chokoladepladen. Jo, må jeg også gerne få noget chokolade? Ja, efter. Jeg kommer op med noget efter. Hvad? Jeg kommer op med noget chokolade til det efter. Ja. Det var det, mor gav efter tysken. Nå, fuck, var hun i tysk? Jeg har allerede glemt det. Ja. Nå, vi dør nu. What What the fuck? Den er movable. Nå, men kan vi starte? Ja. Nej, vi dør nu. Okay. Den siger i hvert fald den der. Nå, du kan se, jeg var Gnome Report.
Nå, så vi dør, når vi begge to ikke overlever. Det er ikke brutalt. Du dør, hvis du dør, altså. Jeg dræber dig, hvis du dør, mand. Ej, nu burner jeg også, Børge. Jeg skal fandme lave burner på dig, mand. Bremsespor. Hvad skete der? Jeg døde. Jeg trykker load game. Nej, nu rører vi. Det var godt blok. Det er mit sten, Roblox-sten. Jeg sagde, det var sgu botblok. Nå. Hvad kan du det lige Roblox-sten? Ej, det gjorde jeg altså ikke. Manden er bordet på nø nu. Skal man gå nøgen rundt, altså? Ej, føj. Nu er jeg ved at knække mig ud over det ene. Yes, god garden genomes igen. Jævner han to husbørge. What's our cracking Bo's house? Steal the bar of soapy. Okay. Kiss garden genomes, bro. Der er kun 2 genomes herude, så må jeg kisse dig. Can I kiss your booty hole? Wow. Der er en oppe i det der tårn der. Tager den op i tårnet. Så også den der, eller hvad? Ja. Ja, jeg tager den op bagfra. Steal a bar of soap. Jeg kan ikke kysse Soak dig. me up. Soak me up, man. Oh, soak me up! Sut mig op. Magnus, Wow. Ja. hvor er du henne? Jeg faldt lige ned. Jeg der. Ej, Vi føj. sidder her. Jeg er inde i husagtigt. Wow, what the fuck? Okay, jeg går også ind i huset. Jeg tror, jeg dør. Det må du ikke. Jeg gemmer mig i et skab. GG's, Magnus. Jeg blev taget. Ved du? Så spørgsmålet lidt, hvor han på det. Okay, han kaster mig ud, simpelthen. Ved du hvad? Hvad laver han? Jeg har fundet en peberspray, jeg er ikke bange for at bruge den. What Det er the Rosenborg-centret. Han tager mig ind i gardenhouset. Undskyld. Det er nu, jeg skal tage mit webcam mic på. Altså. Men han simpelthen synes, du var så klam, nu hvad skal han have? Outrageous, jeg kalder mig klam. Vi skal dog lige finde ud af, hvordan vi smadrer den der rode. Og vi skal ødelægge nogle råder. Ja. Og jeg er lidt... fuck. Jeg er stille og roligt i gang med det. Det bliver bitte fucking kokkelakker. Jeg bliver et af piger. Det hader jeg. I'm scared of women. Oh yeah. Benny. Break any item. Okay, jeg skal break én ting mere. Kan jeg ikke det? Hvordan gør jeg det? Heroppe. Kan ikke bare flække den her potteplant her? Den ser meget værdifuld ud. Okay. Du må simpelthen også bare solid as my cock. Wow. Nå, det er derfor, jeg var væk i så lang tid. Ej, okay nu lige hvad. This is the end. Magnus! Kig bag dig! Kig bag dig! What the f... Løb! Oh
Jeg gik lige ned på den lukkede gang på. Han skider mig lige om lidt. Han skider mig op. Nej, han kommer! Han kommer op! Han kommer! Undskyld! Det kunne jeg heller ikke. Hvad skete der lige? Jeg har ingen idé, men jeg har gemt mig. Samuela! Hvad gjorde jeg? Jeg ved det ikke. Du breakede 3 items. Jo, jeg gemmer mig på en væg. Magnus han har en minigun! Are you serious right now, bro? Ja, nedunder! Godt. Jeg er død. Ja, jeg er død, ja. Præcis. Men hvad er plads, dog? Stealing plads, dog. Ja, han er kastet mig over. Altså, vi kan godt gå nu, jo. Nej, vi mangler en til. en. Og det break a window. Nej. Jeg kan også bare stjæle en bar og soap. Nå ja, det er jo... Glem at ikke kigge, om der var heroppe. Dig, du er på toilettet oven op på, ved jeg. Nå, det er måske den her. Ja, jeg flasher det bare ud til lettet, du. Der. Ja, der røg vi. Røg vi, jeg mener. Eller vi kan tage hjem nu, mener jeg. Okay, hvor er du henne? Jeg er udenfor. Ned ad vand, og jeg hænger fast i det, fordi det er sådan... Ikke tage helt til at være afsted, gambling. ikke tage afsted nu. Jeg flush lige med så ud, så kan vi gå. Ja, jeg er klar til at hæve dig ud her. Da jeg er her nu. Godt. No way, jeg ligger oven på den der bar, så jeg bliver ved med at glide i den. Ja. Ja. Hvor er du henne? 2 stykker. Skal jeg ikke bare stoppe nu? Nej. Nej. Nej, jeg er på vej. Prøv lige at lade mig komme tilbage, man. Og den sprang i luften. Det var vist ikke en sæt, vi så med der. Jo, ja. Du spinner bare. Jeg bliver bare taget af Jesus, bro. Bro, du er bare en nunch. Du ligger bare. Jeg er bare nunch. Jeg er bare nunch, bro. Bro, jeg brændte! Kurva! Jeg brækker mig lige med mig. Ej, jeg brækker mig sgu. Jeg brækker mig af tanken om dig, bro. Bro. Jeg brækker mig af tanken om dig. Flygt dig! Er det sjovt, hva'? Nej. Lad være at komme op på dit fucking værelse og klapper. Og med klap, Det er ikke sjovt at være lillebror. Det er ikke sjovt at være lillebror. Og hedder det med klap, mener jeg altså ikke klap, altså sådan slå. Jeg mener klap.
Men bare kom med det samme. Sign me up. Yeah, where do I sign up? What the fuck is going on here? Bro, han har garage, men jeg kan ikke køre. Hvis han siger det til helikopter, så springer jeg det op. Så siger jeg bare, kaboom. Jeg føler lige væggen, bro. Jeg føler lige arkitektdesignet. Jeg føler bare, William han danser. William han danser. William han danser. Gather, Fraggles, get Jonathan to drop his music box, find a way inside the shop. Travel through the square systems, break the television. You know what? I'm gonna do that, yeah. I'm gonna kiss you in the mouth right now, you hottie. Bang, he's kissing. I'm gonna kiss you too, you hottie. Yeah, let me fuck you also. Kidding. Wow. Hvad er det, jeg hører på? Who is this, bro? Come out. Magnus, prøv lige komme. Prøv lige komme. Prøv lige se. Hvem er det her? Det er Captain Map. Bro, det er Jonathan. Vi skal få ham til at droppe den her. Det var ikke det, vi skulle. Magnus! Det går græsak nu. Magnus, der går græsak nu. Magnus, der går græsak. Magnus! Magnus! Bro, kan du ikke bare droppe den her højtaler, bro? Han stjal min arme! Jeg har en idé. Manden følger efter os, bro. Ja, jeg fik den. Nej, der var noget af hånden med ham. Hvad laver Vi lander ham over med ham. Hvad laver ham herovre? Han kommer. Jeg siger bare GG's. Og mine øjne. Hvad? Og jeg er blevet lidt snapped in half, bro. Der var en fucking... Der var sgu en musefælde. Nej, døde du? Ja, desværre. Ej, så skal vi starte forfra. Han skylder mig kun ud, godt. Ej, der er dåser på min bord nu. Hvad fanden? Det er den der er hissig, det er den man ikke skal røre ved. Det er en hissig fræk fyr, bro. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Hvad fanden? Nej, det ved jeg heller ikke lige. Sådan en gnom, det der, bro. Hvorhen er det? Kom vi ikke derfra? Jo. Så der var jeg på vej hen. Ja. Det der puser er. Nå, nej, vi kom bag garagen fra-agtigt. Wow! Okay. Hvad skete der? Du blev græsset ned i den. Fucking speed glitch, så er vi her sgu fyre. Ja. Tyre. Nej! Ikke gør mig noget! Ikke gør mig noget! Stop! Du skal ikke gøre mig noget! Hjælp mig! Sten! Jeg kan love dig for, at når jeg får en RPG, så kan jeg love dig for, at det er den første, jeg skyer. Hjælp mig! Tyre! Altså, der er sgu da ikke, der er sådan en fucking gnom efter os, Jeg bro. dør sgu. Man skal over i revive mig. Løb. Løb, revive mig. Løb. Bro, det er en fucking odder. Kom nu, bro. Revive mig. Bliv han. Ja, det er discipline, bro. Det er discipline. Whatever it takes. This is discipline. Jeg slås bare med den. Jeg er klar til at heale mig op, bro. Nå, det er... Jeg lever. Døde du? Jeg havde det déjà vu. Jeg prøver måske at klare dem, okay? Jeg gik i smås. Men altså, jeg siger bare, gik i smås. Whatever it takes. Det var discipline, man. Hvad skulle jeg?
Okay, break the television. Tror du godt, jeg kan det? Sikkert, mand. Det løber lige over med sig. Hvordan gør jeg egentlig? Smider det bare på. Men altså, flyt dig nu lige. Hvordan ødelægger jeg det? Hvordan fuck ødelægger jeg det? Det ved jeg ikke. Der er noget. Min balls, de dropped lige. Det ved jeg ikke. Hvordan ødelægger jeg det der? Det ved jeg ikke. Altså, jeg skal ikke have det der chess-spil. Jeg skal have den der ski gafle. Gafle lafle. Altså, kom nu! Fuck. Nå, GG, det var sådan, man gjorde. Jeg tager hjem nu. Ja. Problem, han er heroppe. Hvad gør jeg? Jeg tror lidt, jeg har problemer af. Det var in the Hall of Fame. Dans. Så kan man da det. Nej, han er nøgen. Ej, der er musen. Ej, den dræber mig. Den dræber mig. Den tager Sion. Nej. XXS, den tager Sion. Hvad sagde du? XX, hvad for noget Tang Chung? Jeg sagde XXX Tentation. Hvad er det der? Hvad er der? Bare det kommer ud af det blå. XX Tentation. Ja. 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 Vi klarer den! Relse, jeg klarer den. Rette. Jeg gør godt din mor i hovedet. Men ej, det var også min egen jo. Din mor, din idiot. Fuck, det er også min egen mor jo. Nå, ja. Hvad er der? You bitch. Magnus? Ja. XXX Tentation. Og hvad siger du altså, den fucking griner, når jeg tager vand i munden, bro? Du ser på min skærm, den blev våd. Ja, det tog jeg overtager den her gang. Penis, man. Den er fandme våd lige nu. Fuck, man. I gooned with it for a few times. Steal any items from a bedroom. Okay, vi skal stjæle 7 ting fra et bedroom. Holy 26 Jesus. ting. Hvad mener du? Nej, bare 6. Altså, er du dum? Fuck, man. Ja. Man kan godt høre, om der er blevet tabt som barn, ikke? Ja, det er sgu da din skyld, dit idiot. Ja, det er fordi, der er sgu Holland, ikke? Jeg får lige storytime her fra hans fødsel. Der er sgu Holland, der kommer til at smadre hans hoved ned, fordi jeg ikke gad have en lillebror. Så kommer jeg til at smadre det. Hvor gammel var du, da jeg blev født? Du var 2, der blev født. Et år eller sådan noget. 1 eller 2. Ja, jeg kan ikke huske det. 6-7 år, tænker jeg. Okay. Jeg var faktisk fejl, har jeg fået at vide. Ja, Det var bare fordi, den sprang. Ja, præcis. Det var du faktisk også. Du var lidt fejl. Kat, der var alt det. Nej, lad være. Vi skal bruge det til at smadre vinduet. Okay, sådan der. Og så lad mig prøve at se. Det kom, han kom. Der er noget, du får mig dræbt, Tog mig. Men altså... Han tog sgu mig. Nej, han putter mig ikke oven. Fucking idiot, mand. Til mig. Goddag, fyre. Du skal lige lade være med at tage mig. Lad være med at tage mig. Jeg tager dig bagfra, hvis du tager mig.
Så tager jeg dig gerne. Jeg får en trøv. Jeg får en trøv lige i smasken. Er du død? Ja, nej. Jeg ligger bare i en ovn, ikke? Altså, hvilken ovn? Ind i køkkenet. Ind i kogehovedet. Extentation. Kom ud, min bror. Du er faktisk død. The world's gonna know your name. Det kan være, jeg kan smadre vinduet med det her. Ja, måske. Sagde du måske... Hvad fanden sagde du overhovedet? Sagde du mod det? Jeg sagde måske. Jeg troede, jeg skulle til at sige mod det. Mod det? Det? Pipi. Popo. Jeg smadrede vinduet. Jeg væltede også i et eller andet min egen sperm. Vi skal smadre 6 vinduer. Det er alle vinduer, der skal ryge. Jeg kom til at glide i mit egen sperm. Yes, sir. Fuck you! And congratulations on you winning the match today. Fuck you. Congratulations, first of all. Thank you. Great. Ladies and gentlemen, it's a match day. Ladies and gentlemen, it's match day. Halløj, Taylor. Ej, hold de kæft. Det er fuld lollandsk at sige. Okay, lollandsk. Prøv lige at slappe af. Altså, Lolland, det er basically Rusland. Jeg er adopteret, bro. Ej. Men det er det. Ej. Jeg har fundet lotion, og ja, det er du. Ej, jeg fandt sgu lotion, og ja, det er du. Du er basic en fejl. Nej, han tager mig ned i kælderen, Magnus, han boller mig i røven nu. Det skulle bare være noget, du kan være glad for, så. Ej, der er en kakkelak efter min mormor. Kokkelak? Ja. Bro, what? Jeg ligger nede og bundet nede i fucking kælderen, Magnus. Kan du ikke hjælpe mig? Ja, lidt med Joe. Nej! Din røgblat. Nachuj, kurva. Kurva, det er polsk. Ja, kurva, stadigvæk. Kurva. I dag skal du spise et glas mælk med et glas vand. Hvad skal du overhovedet bruge? Jeg stiller ikke spørgsmål. Ja, bare som med de her... Ja, lotion! Klar 2 fluer med et smæk i gang. Og så... lotion, der smadrer et vindue. Jamen, det er det også det. Det kan du også gøre, hvis du vil det. Men du kan bare kaste ud af vinduet deromme, hvis det er. Du kan bare smide... de her 7 ting, du skal bruge ned ud af vinduet der. Du kan faktisk godt smadre vinduet der, tror jeg. Gør det ved det andet, jeg tror det er nemmere. Hold det op. Det kan man nok. Og så ud af vinduet, så klarer vi den. Nå, det har værelset, eller? Ja, en ud af 7 ting har vi nu. Nice. Ja, bare tag den der, hvis det er det. Den er simpelthen super lige gulvet, bro. Han har brugt hyggesovs på den der. Han har brugt den som spermsok, eller hvad er det nu hedder? Gokkesok. Bro, den er også! Hop, imens du grabber det. Hop, imens du grabber det. Det lagger, tror jeg. Du er ret i.
Nej, din lille lortecreme. Magnussen. Bag dig. Hvor blev den af? Jeg skulle ikke høre. Nej, det talte ikke. Jo, 2 ud af 17. Jo. 2 ud af 17. Men kan I egentlig ikke bare stille herfra? Er det ikke også sengeværelse? Jo. Sengeværelset. The world's gonna know your name. Kan I egentlig ikke bare flush? Det var lettet. 20 minutter. 20. Jo, det talte. Hov, Shababs, hvis der er nogen, der vil se Ready or Not, så skriv gerne i kommentarerne, fordi mig og Magnsikker, vi er faktisk lige gået i gang med kampagnen, og det synes vi faktisk er et af de fedeste spil, vi har spillet. Og alle DLC'erne og sådan noget. Ja, og alle DLC'erne har jeg lige købt, så den kan vi også spille, når det er det, for dem har vi ikke prøvet endnu. Så det kan være, at vi skal filme en video med DLC'erne også på et tidspunkt. Ja. Vi er logget den på igen. Ja, vi grinder igen jo. Der var lige en lille pause, fordi at jeg ikke rigtig følede at lave YouTube, fordi jeg er blevet lidt rage-quittet lidt over, at jeg ikke kunne få noget for videoer fra min computer over på... Hvorfor hørte jeg lige en pistol? Nå, det var min sang. Ved I hvad, jeg tænker faktisk 2 sekunder, kan jeg gå ud og tisse, og Magnus entertain dem lige igen. Og jeg tager lige min mic af, sådan, så man ikke kan høre det sådan 2 gange. Vi er i gang med os. Manden han smed tøjet foran mig. Frækt nok egentlig. Frækt han bare smider tøjet foran mig. Ej, så ligger jeg mig simpelthen til døden og sengen. Dramatisk. Nå, så han er stok der. Er han stok? Han er altså lidt en speciel type, ham der. Han var ikke stok! Så vi fandt ud af, at det var bare lag. Han smed tøjet. Min forældre tror jeg, så jeg spiller ikke en form, som jeg 6 ud af 7. 6, 7. Jo, er der noget her i? Han går med nejlak. Manden går med nejlak. Ikke at der er noget i vejen med at drikke, går med nejlak selvfølgelig. Jeg tror vi alle sammen har gjort som børn. Eller som lille. Jo, han er for stor den der. Så Great the Television. Jo, jeg er nederne. Jo, jeg er nederne. Røg der lige noget af min kropsdel der? Nå, så går vi ud for huset igen. Burde vi bare finde toilettet, eller? Der er ikke mig derude. Hallo? Ja, hallo? Kan du høre det? Ja. Jeg bliver lige ear-rapet. Er I klar? Warning, der... Jeg føler lige væggene. Ørerne. Ej, sorry. Ja, jeg håber, du ved, at det gør ret ondt i ørerne. Ah, sorry. Ej. Så jeg lige der parkour der. Okay. Fuck, okay. man. Iskold, brandvarm. Okay. Disciplin det her. Det er disciplin med huen, der lige stritter lidt fra. Det er rankings med det her. Men Marke. Ja. Jeg tænker bare, der kommer... Egentlig, nej, low-key gør. Nu snakker jeg også bare til, hvis der er nogen, som ikke gør. Low-key, jeg tror faktisk... Oh shit. Jeg tror, det bliver sådan, der kommer mange videoer op
sådan bare hver dag? Eller bare sådan på dagen? Tror du, det godt det, eller hvad? Jo. Giv mig lige to. Okay, det er klotchet, Magnus. Ja, det gjorde jeg. Gør du nu? Nej, det ved jeg. Sorry, det er meget ked af, Rockbot. Vi klarede den ikke. Jeg er blevet bange der. Bro, jeg er stok ind i hans mund, bro. Åbn lige munden lidt mere. Kildegane. Tak. Jeg tænker lidt noget, ikke om? Ja. Om vi måske skulle stoppe nu, eller hvad? Jo, jeg tænker det faktisk det passende tidspunkt. For jeg tænker, det er meget... Altså, sådan, vi har lavet mange nu ting, tænker jeg. Så, her med Men jeg tænker egentlig, at talt bare, vi stopper nu, så hvis det er. Ja, lad os gøre det. Ja, flot. Kig i spillet, Magnus, er flot. Det kan jeg ikke rigtig sige. Nej. Okay, men ellers tal lige godt. Så vil vi sige rigtig mange tak, fordi I sad så med på den her video. Mig og Magnus her. Vi vil 100p spille noget mere Burning Gnomes, hvis det er. Fordi det er ret sjovt, synes jeg. Jeg ved jo ikke, hvad han synes. Men det gør vi helt klart. Men er tilbage nok sådan... ja. Men ja, ellers... Så må jeg have en fantastisk dag. Husk at like, subscribe, send en god kommentar. Bare mange. Hej. Vi ses, det var hyggeligt.